Nej. Her ser vi 8 parametre fra egendiagnosen, OBD-stikket. Øverst står lambda-sonde 1 til venstre, lambda-sonde 2 til højre. MAP-sensoren, speedometer, omdrejningstal, tændingstidspunkt og vand- og lufttemperatur. En elev har stillet spørgsmål, hvor mange gange regulerer lambda-sonde 2. Jeg kører en tur i min egen vogn på cirka 3 km, hvor jeg starter med meget lav speeder. Vi kan se, når mappen viser 27 240 millibar, så er der ikke ret meget tryk. Det vil sige, at jeg næsten ikke rører speederen. Når jeg accelererer, så vil den gå op på omkring 100. Mit tændingstidspunkt vil ligge ved acceleration på 16-20 stykker. Lige nu kan jeg se, at jeg kører 80 km med løftet speeder, stor vakuum, og jeg lukker af for gassen. Det er påløb begge lambda-sonder vist 00. Nu begynder den at regulere igen. Venstre sonde er reguleringssonden, der sørger for, at vi kører lambda 1. Sonde nummer 2, det højre øverste billede, viser, at vi har en katalysator, der arbejder. Vi kører lambda 1 ind, det vil sige 450 mV. Vi bruger lidt ilt til forbrænding ind i katalysatoren, så derfor er vi op på en 0608 og ligger derimellem. Temperaturen 95 grader, 97 grader, der kan jeg se, der er termostaten lige åben, når temperaturen falder. Det er en varm sommerdag, der er 44 grader, det er luft, vi suger ind. Hele tiden det samspil mellem de enkelte værdier kan vi bruge, når vi skal lave en fejldiagnose.